Jeg hedder Amalie Brøndum. Jeg er frivillig koordinator i Amager Bio og Beta. Jeg har været en del af huset siden november. Og så har jeg arbejdet med frivillige i de sidste 13 år, både som frivillig koordinator i Roskilde Festival, hvor jeg selv var frivillig. Og så har jeg i de sidste 6 år været en del af NGO-branchen og arbejdet med alle mulige forskellige målgrupper af frivillige her også. Mit indtryk af Amager Bio og Beta er helt vildt positivt. Altså, jeg har virkelig oplevet et spillested, som har en ægte kærlighed til det frivillige fællesskab, og som går rigtig, rigtig meget op i, at de frivillige skal være en essentiel del af afviklingen til koncerter. Der er både rigtig meget fokus på sådan kompetenceløft af mennesker, men også det her med, at kernen virkelig sådan centrerer sig om fællesskabet, at folk skal have det sjovt. Det er en rigtig stor gruppe. Det er 250 mennesker indtil videre, og den bliver ved med at vokse. Det er en meget eklektisk gruppe. Det er både den unge musikfan, som drømmer om en karriere i branchen på sigt. Det er også hjertekirurgen, der er 75 år og gået på pension, men bare drømmer om det gode musikfællesskab. Og det er også den helt lokale, født og opvoksede amagergenser, der bare elsker at gå til frivillighed i deres lokalmiljø. Så det er en rigtig fantastisk gruppe at arbejde med, fordi de er vidt forskellige, men der er en kæmpe omsorg internt stadigvæk. Det mærker man virkelig, når man er sammen med dem, at trods forskelligheden, så er der rigtig meget kærlighed og rigtig meget opbakning. Det, der har overrasket mig mest i arbejdet med frivillige i Amager Bio Beta, er det her kæmpe store ønske om at komme tættere på musikken. Og det synes jeg virkelig også, man gør. Altså, det er ret vildt at opleve, hvor mange frivillige, der har været en del af huset, selv i en kort periode, der pludselig ved rigtig meget om, hvordan man faktisk afvikler koncerter på virkelig højt niveau. Det fedeste ved mit arbejde som frivillig koordinator er, at jeg får lov til at møde en masse spændende mennesker. Jeg synes, det her med relationsopbygning er sindssygt vigtigt, når man arbejder med frivillige. Og derfor har jeg også prioriteret at onboarde folk rigtig meget sådan, via 1-til-1 møder. Og jeg synes, det har været, er hver eneste dag og har været sindssygt sjovt at møde rigtig mange forskellige mennesker. Må man ikke godt sige amagergenser? Eller det?